Det her, det er en 200 kvadratmeter skærm. Og det her, det er Sepp. Wow! Det her, det er Per. Hold kæft, hvor er I tamme, mand. Og vi skal være 24 timer i en biograf. Overvej at stille dig i en biograf og få lov til at tage lige hvad du vil. Oh my god, okay, it's happening. Hvad skal du have, Per? Jeg vil gerne have de her mini flip her. Der står mit navn på. Flip her. Kæft en idiot. Hvad står du og overvejer? Om jeg skal tage den gule, blå, brune. Du kan også bare tage i løbet af hele dagen. Der er ikke nogen grund til at du tager det hele nu. Nej, det er med æble. Fuck, man. Har du taget æble? Jeg kan ikke lide æble. Det kunne være du hellere ville have. Prøv at se en flot slås, jeg har lavet. Kan man argumentere for, at det er kannibalisme, du står og spiser et æble? Pære. Det bliver 24 lange timer der. Åh, der er den der freestyle-maskine. Her kan man freestyle lige hvad man vil, mand. Tål og pæresmag. Jeg havde en pædagog i børnehaven, som var norsk, og så kunne hun ikke sige pære. Så hun sagde pære. Og det betød bare, at alle børnene kaldte mig pære. Jeg skal lige teste, om det virker, at vi må få lige hvad vi vil. en nachos. Stort af lille. Bare lille. Det virker. Høft, jeg elsker nachos. Spil jeg ikke. Åh, for helvede, mand. Prøv lige se, dude. Er du idiot, mand. Hvordan er det at være med på en 24 timers spil? Indtil videre er det jo ret sweet. Ja, vi har også kun været i gang en halv time, så. Jeg bad om en cola, der kunne passe mine hænder. Det ligner mig en normal størrelse cola. Til, prøv lige at holde den. Fuck, hvor er den stor! Det sagde hun også i går, ikke? Spider Per. Spider. Det er Per, der pakker. Det bliver en lang dag, der. Lad os se, om der er et sted, hvor der er en film, der ikke kører, så vi kan få en biografsal for os selv. Det er også det der med, hvor vi skal sove. Det bliver også lidt spændende. Damn. Skal vi se, hvem der først skal sidde ved i sig sted? Det har jeg ikke tænkt mig at fortsætte, den der. Skal jeg fodre dig med lidt snoller, Sebastian? Fuck. Tænker også, du skal have lidt at drikke. Du smager nacho. Vi skal tage ind i popcornrummet. Der dufter virkelig af popcorn. Er du sindssyg, mand? Hvad er det for nogle sække? Er det popcorn? Ja. Skal jeg bare vente nu? Ja. Og så skal du lige i den der sorte knap. Den sorte knap? Den her. Ui! Den her sorte knap. Ja. Okay, hvad er der? To af dem her. To af dem? I den rigtig. Har du lavet mange popcorn, eller hvad? Ja, selvfølgelig har jeg lavet mange popcorn. Det var en. Skal det bare ned? Ja, ned i den her. Må jeg god til at lave popcorn? Og du skal smage. Kan man smage? Ja, man skal smage dem. Er det vigtigt? Ja. Åh, oh, ja. De er gode. Altså, hvornår er den her fyldt? Det er den nu. Det har du lige besluttet for. Må jeg godt få den her med til film? Hvad snakker du om? Den er færdig, den her. Ja. Nej. Det er vist nok, det er bare YouTube. Ja. Altså, vi må faktisk ikke gå længere end den sorte linje der. Så er det ikke Cinemax mere. Hvordan skal vi få mad så? Jamen, der er madsted over det hele, men du må ikke gå derhen. Du må ikke gå over den streg. Der er mad dernede. Hvis du går over den her streg, så er du færdig. Så der sidder nogen lige herinde og tager telefonerne fra Cinemax. Altså på den anden side af den her væg. Wow, ja, så laver jeg telefonen. Velkommen til Cinemax. Du kan blive betjent hurtigst muligt. Velkommen til Cinemax. Oh my god. Hvad står du og spotter? Jeg kan se på buffeten i dag er der hakkebøf. Er der en buffet lige deroppe? Ja. Men du må ikke gå derop jo. Prøv at se, man kan komme lige derop, kan man få mad. Men du må ikke gå derop. Kan vi bestille mad? Cinemax Aarhus, du snakker med Nicoline, hvad kan hjælpe? Hej Nicoline, du snakker med Torben. Det er fordi, jeg kan ikke, jeg får lidt vild inde på jeres hjemmeside. Det er fordi, jeg skal se Sharknado 2, men jeg kan ikke se, hvornår den går. Sharknado 2, siger du? Ja. Altså, jeg kan ikke høre dig, men hvis du trykker på kommende film, så vil man kunne se, hvilke film det er, vi får i biografen. Den har jo ikke premiere, den blev jo udgivet i 2002. Det kan være, at du kan hjælpe mig. Jamen, altså i forhold til, at jeg har sådan en lille okay, skal vi prøve at ringe til Dalle Valle lige der? Okay, ved du hvad? Prøv at ringe til dem. Og sige, de kan gå lige til galenderen, så kan vi vinke til dem. Dalle Valle, hvad? Goddag, du snakker med Per. Det er fordi, vi må ikke forlade Cinemax. Men vi vil høre, om du kunne bringe noget buffeten bare lige ned ad trappen til os. Vi står lige hernede. Ja. Det virkede. Hvor sygt. Postmand Per glemte, han var vegetar. Det har han ikke sagt. Hvad har vi været? 3 timer i biffen nu? Vi har ikke set en film endnu. Jeg skal se Spider-Man. Du har lovet. Det er kun fordi, du er Per, der pakker. Per, der pakker? Det er faktisk sjovt, fordi hvis det er en edderkop i flertal, så er det jo faktisk en edderkop her. Ja, det er faktisk rigtigt. Den øverste er vegetarisk. Ja, og så her er frugt og kage. Kan vi betale med mobile pay? Sindssygt. Ris og... Oi. Vi klarer den. Så er det ikke bare popcorn i dag. Jamen hvad så? Skal vi, altså, må vi gerne bare så spise her, eller? Skal vi ikke gå op i den store biograf og spise? I den store biograf? Den med 200 kvadratmeter skærm. Nej, man! Hell yeah!
Der er du. Ben er stor. Det er herinde, vi skal sove, venner. Jeg vil sove herinde. Vi skal søge til noget PlayStation på den her. Det her, det er 200 kvadratmeter skærm. Ej, hvor er det her en syret biograf, mand. Giv mig noget foder, bro. Det ser godt ud. Det må være første gang, der er nogen, der får en Dalle Valle buffet i Cinemax biograf. Det er syge ved den her ret, man aner virkelig ikke, hvad man stikker i munden. Det sagde hun også i går. Kamp lige, venner. Først lægger sig ned. 3, 2, 1, nu. Nej. Hvor bliver knap? Færdig. Jeg er færdig. Færdig. Prøv at se, Per er gået. Hvor er de irriterende. Altså, har jeg aftalt det med dem, eller hvad? Hvorfor er der en, der ikke er gået? Der er kage. Hold kæft, hvor er I nogle idioter, mand. Vi skal til at se den nye Batman. Vi må ikke filme under film, men vi skal til at ned og skaffe nogle snacks til at se filmen. Popcorn. Godt valg, Per. Hvad, er du grådig, eller? Altså, jeg skal have en mindre kop. Der passer i min store kop, så den kan passe i kopholderen. Som du ikke har. Ja. Hamburgerne. Hvor ser du dum ud, Per? Nu skal vi se film. Vores første film, mens vi har været i biografen i 5 timer. Batman! Det er ret godt klaret. Nu har vi set halvdelen af Batman. Min kæreste, hun er kommet, så vi ser den anden halvdel senere. Var den ikke fed? Den er fed indtil videre. Jo. Glæder mig lidt. Batman. Hej, doktor. Halløj. Halløj. Hvad laver du med hende, mand? Kan du se den her rosefilm? Ja. Jeg har simpelthen arrangeret en lille ting, og det er Sebastian. Prøv at se, hvordan han ser ud allerede nu. Åh, nej, det er ikke godt. Han skal ind introducere filmen, men han introducerer den som værende Batman. Du får tre ord, du skal sige under rose-introduktionen. Så kan jeg give et ord hver. Jeg vil gerne have, at du siger B-fjes. Hvilket ord? Blomsterbinder. Hvilket ord, Per? Mugost. En mugost. De tre ord skal Sebastian ind og introducere film Rose til lige om lidt. Og forhåbentlig få alle op, så de tror, at det er Batman, de skal se i stedet for. Så er du klædt om til det. Hvis vi nu skulle skyde en Batman-trailer, men med dig, hvordan skulle den så være? To the Batmobile! Per, vi vil gerne bede om en nacho. Ja tak, et stykke nachos coming up. Zip, kan du give mig nachos i den lille del, ost i den store. Nej. Et stykke nachos. Du skulle sige hej. Nå, hej nachos. Du skal betale. Bare løb. Bare løb. Bare løb. Bare løb. Det er Batman. Det er Batman. Jeg vil gerne have en billet til... Jeg vil gerne have en billet til Batman. Til Batman? Ja tak. Vi tjekker lige. I udsolgt. Så bare en til Batman. Ja. Fedt. Jamen, den vil jeg gerne have. Værsgo. Tak. Slip. Tak. Du ser sød ud i dag. Det er den her sal, hvor vi smider Sepp ind, og så skal han lave en intro til en film, han tror, der er Batman. Men det er det ikke. Det er en lidt mere stille og rolig film. Tror du, at de vil opdage noget, hvis de bare ser min... Det er cirka et kvarter, jeg skal stå her. Det er eddermame ødemygende. Nej, jeg sidder her i kvarteret nu. Det skal du, dude. Du skulle ikke have sagt det. Det skal du nu. Be folk om. Når jeg siger na-na-na-na-na-na-na-na-na, så siger I Batman. Så nu sidder vi og hører klar. Folk er begyndt at komme ind i salen nu. Min tær kommer til at ligne spaghetti op, fordi jeg cringer så meget. Aften Aarhus! Yes, jeg kan se, at vi er jævnaldrende alle sammen. Perfekt. Hvor mange havde lige set jer gennem mig derom? Bare lige sådan hold som rækken. Ja, det er fedt, for jeg hørte nemlig en, der sagde, at der er et par sko derovre. Jeg har stået over en halv time, så det lugter lidt af mugost. Og jer, der ikke kender mig, I har måske set lidt traileren til det og ved, at jeg er med i filmen. Hey. Hvorfor I andre ikke siger det er fordi jeg er blevet flippet ud af filmen, så jeg kommer for at præsentere den. Den her film, den betyder meget for mig. Mest af alt, fordi jeg er vokset op med Batman her tæt på livet. Og når jeg siger na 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 na. Ja, det er fedt. Det kunne godt være, at jeg skulle have gjort mit job som blomsterbinder i stedet. Det er jo en anden type Batman nu, når vi har en fra Twilight med i stedet for. Det virker sådan lidt mærkeligt, det her. Det er Batman, ikke også? Det er ikke Batman.
Har jeg gemt mig det om min hat? Jeg finder selv ud af Hvor er det sjovt. Åh, man. Ej, klar, men jeg sagde alle tre ord. Fuck mig på, mand. Ej, det var godt. Det er sejt. Tag hun lige ved ned hen aftenpar. Har du også fået en service? Hvordan er 24 timer nu, Per? Er du træt? Det burde være det mest underholdende sted, men altså, jeg har ikke set en film endnu. Hvilken en havde I valgt? Skriv det i kommentarerne. Jeg skal have popcorn. Jeg tager den her. Der er popcorn. Kom. Det ser meget lækkert ud. Spider-Man. Hvad er det, I har gang i lige nu? Vi snakker om lidt af det kage. Sebastian tror ikke på, at jeg kan spise hele den her pose. Så den film færdig. Super, super hyggeligt. Nu er klokken 11 om aftenen. Om 10 minutter, der sætter vi os op i den store sal. Og så skal vi op og se den anden halvdel af Batman, som vi ikke fik set før. Vi er behind the scenes på sal 2 lige nu. Sådan her ser det ud op i operatørrummet. Okay, så det er det projekterne, eller hvad? Sindssygt. Så er vi inde i den store sal igen. Og man sidder bare så lækker derinde. Vi er til at se Batman. Der er bare tomt. Altså, klokken er 10 over 12 nu. Batman ruller. Vi så den første halvdel, så lige nu der catcher de andre op. Mens jeg lige kunne sende nogle ting til mit team. Og det ser sygt ud deroppe. Yeah. Cornelia og hendes søster, de er blevet fanget herinde. Centret er lukket. Der er gitter for. Og nu skal vi sove. Vi står og kigger, om det bliver mørkt. Wow. Så godt.